Du lyder som en, der har givet op. Vi ved, hvem han er. Abonnentantallet er faldet med 34%. Reklamesalget med 47%. Hvad kan give os 1 til 2 år mere? 35 til 40.000 nye abonnenter. Du er så fucking dum, mand. Du behøver ikke at gøre som din bror og søster. Vi har mistet vores stemme. Hvad mener du? Det ved du godt. Hvorfor er du her? Hvad vil du have, vi skal gøre? Vi skal være frem igen. Vi skal være byens stemme igen. Jamen, så har vi brug for bedre journalister. Nej, vi skal bare finde bedre historier. Hvad sker der? Skal jeg så arbejde for dig? Du kan ikke lade fordommene vinde. Men de her forstærker jo bare fordommene. Men du kan ændre det ved at skrive om det. Ligesom vi skriver om alle andre, lige meget om det er jøder eller kristne. Der har været skyderi herinde ved synagogen. Ligner vi nogle fucking terrorister? Jeg håber, du tager fejl. Du skal ikke gå rundt og være bange, for det er livet for kort til. Men sådan er det ikke længere. Det er som at finde Holger blandt andre Holger. Fordi uskyldige mennesker bliver skudt og såret. Det kan man bare ikke. Terror bliver først taget alvorligt, når den kommer tæt på.